Hej og velkommen til Kristen og Psykisk Sårbar. En kanal, hvor vi drøfter det her med både at være en troende og samtidig også være ramt af psykisk sygdom. I dag skal vi være sammen om Ediths fortælling, hvor hun fortæller om det her med at komme tilbage til livet fra at være ramt af svær depression. Videoen blev oprindeligt uploadet for 6 år siden, og jeg har fået lov til at uploade den igen her på min kanal. God fornøjelse. Mit navn er Edith. Jeg blev i 2012 ramt af en svær depression. Det var ikke noget, som der kom fra det ene øjeblik til det andet. Det var noget, der langsomt kom snigende, men som jeg faktisk ikke selv var klar over. Det startede bare med, at jeg arbejdede på det tidspunkt i en SFO, og var super glad for det arbejde. Men jeg kan huske i juleferien 2012, der stort set græd jeg hver dag ved tanken om, at jeg skulle på arbejde efter julen. Jeg kunne slet ikke overskue at skulle på arbejde. Jeg begyndte ikke at kunne overskue de små ting herhjemme heller, sådan noget som at tømme opvaskemaskinen eller sætte en tøjvask over eller et eller andet. Det føltes som nogle kæmpe bjerge, som jeg slet ikke kunne se en ende på. Og jeg begyndte at blive ked af det i længere perioder og i længere tider, og også over nogle bitte små ting, som jeg normalt sagtens kunne forholde mig til. Men lige pludselig så begyndte de små ting begyndte at blive større og større. Og jeg kan huske, at jeg skulle cykle til arbejde, jamen, så var jeg ofte grædende på turen og var enormt ked af at skulle på arbejde, på trods af, at jeg virkelig godt kunne lide mit arbejde. Og jeg kan huske, at jeg kommer tilbage fra juleferien, så kalder min leder mig ind til en samtale, og fortalte mig, at han synes, jeg havde forandret mig, han synes, jeg virkede mere ked af det, og synes, jeg skulle prøve at kontakte Falkær. Der tog kontakt til dem, og der kom en ud og talte med mig. Og det hun siger til mig, det er, at efter samtalen, at hun synes, at hun mente, at jeg var blevet ramt af det, der hedder en depression, og at jeg skulle begynde at tage noget medicin. Og det var egentlig også okay, det kom bare bag på mig, at en som jeg kunne blive ramt af en depression, og jeg altid har været så glad og livsglad, og det kom bag på vores venner, og at jeg faktisk havde fået en depression. Jeg tror, det kom bag på alt og alle i vores omgangskreds, fordi at jeg ville nok være den sidste, der overhovedet nogensinde ville få det. Men selvom jeg tog medicin, begyndte den at eskalere længere og længere ud, depressionen. Og jeg begyndte til sidst at tænke, at hvordan tager jeg bedst ende på mit liv? Hvordan gør jeg det bedst, uden at efterlade uden at efterlade de efterladte med traumer? Og jeg begyndte at vurdere, hvad er den bedste måde at gøre det her på, at ende mit liv. Og det var ikke fordi, at jeg tænkte ikke på at vi endte mit liv, fordi at jeg synes, det var synd for mig selv, eller fordi at jeg var endt i et sort hul, eller min grund til, at jeg ville tage mit eget liv, var fordi jeg følte, at verden ville være meget, meget bedre stillet uden mig. Mine venner ville være meget bedre stillet, hvis jeg ikke var inde i deres liv, fordi de havde simpelthen ikke fortjent at have sådan en som mig inde i deres liv. Jeg ville tage mit eget liv på grund af min mands skyld, så han kunne få sig en ny kone, som der var meget bedre, end jeg ville være, fordi at han havde jo ikke tjent med at have en kone, som der hele tiden er grædende, og hele tiden er ked af det,
Og han skulle have en kone, som der altid var glad, og som der havde tid til ham, og havde tid til alle de huslige gøremål og alt det der. Så jeg tænkte egentlig mere på, at jeg ville gøre min verden bedre stillet uden mig. Og det var grund til, at jeg begyndte at tænke, hvordan gør jeg det her bedst, hvordan tager jeg mit liv bedst. Jeg når ikke at komme dertil, fordi at jeg skulle til en lægesamtale, efter man har startet på noget medicin, så skulle jeg til en opfølgende samtale hos min læge. Og der kan jeg huske, at jeg skulle udfylde nogle papirer omkring, hvordan jeg havde det. Og jeg var hudløs ærlig, hvad det var, jeg gik og tænkte på, og hudløs ærlig omkring, hvordan jeg havde det. Og hun kigger de der papirer igennem, og så siger hun så til mig, jeg tror lige, jeg tager fat i psykiatrisk afdeling i Ballerup. Og hun ringer til dem, og de beder mig at komme ud til en samtale med det samme. Så min mand og jeg, vi tager direkte ud til Ballerup, Kast Ballerup, som det hedder. Og jeg kommer til en samtale. Og derude, der kan jeg bare huske, de siger, at vi indlægger dig med det samme. Men de havde alle deres værelser var optaget, sengeværelserne var optaget, men de havde et kontor, som de havde mulighed for at stille en seng ind. Og det ville de så gøre. Og imens jeg så ventede på, at kontoret det blev gjort klar til mig, så måtte min mand så hjem og pakke mine ting, for jeg fik slet ikke lov til at gå derfra igen. Det kontor, jeg fik, hvor der blev stillet en seng ind, der var der et stort whiteboard hængende på væggen. Og den kom til at få så stor en betydning. Det er noget, jeg først senere hen har fundet ud af, fordi det første, jeg skriver på den der tavle der, det er, at der bare står kæmpe store bogstaver. Jesus, hjælp mig. På det tidspunkt, da jeg blev ramt af en depression, der kendte jeg ikke en eneste person, der har haft en depression. Jeg har aldrig været i nærheden af nogen, der har haft en depression. Den eneste, jeg havde som forbillede på at være igennem en depression, det var en kristen sangerinde, som der også blev ramt af en depression og skrev faktisk en bog om den. Og den bog har jeg læst til hudløshed. Og da jeg var indlagt, der havde jeg den der bog der hos mig hele tiden. Ikke fordi jeg kunne læse den på det tidspunkt der, men jeg havde det bare sådan, hun er en kristen. Hun har været indlagt på psykiatrisk afdeling. Hun har været igennem en depression, og hun er kommet ud af den depression og har et liv fuldt ud i dag. Og hun var ligesom mit forbillede på, at hvis hun som kristen har været indlagt på psykiatrisk afdeling og er kommet ud af det, så kan jeg også. Og det var hende, jeg virkelig havde som et holdepunkt i mit liv, at hun har været igennem det, som jeg lige pt. Selv står i. Udover det, så havde jeg nogle forskellige skriftsteder stående på den der whiteboard, som også blev stor betydning og håb for, at jeg nok skal komme igennem det her. Selvom jeg på et tidspunkt ikke kunne se mig ud af det, og hvordan det overhovedet kunne komme til at ske, men jeg havde bare det håb og troen på, at det her, jeg vil blive stærkere, når jeg kommer om på den anden side. Jeg kan huske, at vi får 2 muligheder for at behandle den her depression, jeg havde. Og den ene, det var igennem medicinsk behandling, som der kunne tage lang tid, før man kunne finde ud af, om der var en god virkning af den medicin. Og så var der muligheden for at få det, der hedder ECT, som også hedder elektrochok behandlinger, som der er en effektiv måde, og man får det meget hurtigt bedre ved at tage den behandlingsform. Og
Jeg er ikke i tvivl om, at jeg tager elektrochokbehandlinger, fordi jeg vil bare så gerne have det bedre igen så hurtigt som muligt. Sammen med, at jeg så også skal tage noget medicin. Da jeg blev udskrevet fra Kast Ballerup, der ved jeg faktisk ikke, hvor lang tid jeg egentlig har været indlagt. Men jeg tror, det er et par måneder, jeg har været indlagt. Men jeg finder først ud af, at de første 3 uger, der var jeg faktisk indlagt på den lukkede afdeling. Og det her var overhovedet ikke gået op for mig, at jeg har været der, hvor jeg var under fuld kontrol. Altså, jeg har slet ikke lagt mærke til det overhovedet. Det kom lidt som et chok for mig efterfølgende, at jeg har været helt derude, hvor jeg har været på den lukkede. Men jeg vil også sige, at det har også reddet mit liv. Jeg får at vide, at når man får elektrochokbehandlingerne, så går der et halvt års tid, inden at hjernen ligesom har restaureret sig selv. Og der ved man, at det der halve år der er man ligesom i en klokke, eller hvad man skal sige, og egentlig bare går og venter på, at man kommer tilbage igen fuldt ud, og ingen men eller noget som helst. Det, der er sket for mit vedkommende, er, at jeg har pådraget mig en hjerneskade. Jeg havde troet, at når jeg blev udskrevet fra sygehuset, fra psykiatrisk afdeling, så vil jeg være tilbage fuldt ud. Men det skete bare ikke. Jeg havde hukommelsesproblemer. Dem på hospitalet havde sagt, at der går et halvt års tid, inden at hjernen ligesom har restaureret sig selv efter de behandlinger, man får af elektrochok. Jeg kunne for eksempel ikke huske, at jeg havde været ude at shoppe, og fik købt sko for eksempel, og så næste dag igen, så får jeg øje på de der sko der, og kan slet ikke huske, at jeg har været ude og købe dem, og det var bare sådan, jeg har nye sko, og jeg har fået nyt tøj, og det kunne jeg leve på i uger næsten. Altså, så tænk, at et par sko, det kan gøre så stor glæde i så lang en periode, i så lang tid, fordi man faktisk ikke kan huske, at man havde købt dem. Der er en sjov ting, som man kan grine af i dag, fordi det er lidt tragikomisk, at man går ud og køber noget, og så kan man ikke huske det, og så er det som en ny ting til næste dag igen. Men det var sådan, det var. Jeg prøvede stille og roligt at komme tilbage på arbejdet igen, men der var for mange ting, jeg ikke længere kunne følge med i. Jeg var ikke hurtig til at forudse ting. Jeg glemte stadigvæk. Jeg kunne ikke huske ture, jeg havde gået. Og vi gik sådan ligesom, min mand og jeg ventede på det der halve år, det ligesom var gået, sådan, så vi vidste, at nu var jeg tilbage til den gamle Edith igen. Men det skete bare ikke. Jeg havde stadigvæk store huller i hukommelsen, og hukommelsestab i en gennemgående lang periode. Og til sidst så kom jeg til en neuropsykolog, som der i 3 timer testede mig igennem alting, tror jeg. Og hans konklusion var desværre efterfølgende, at jeg havde taget vejskade af elektrochokbehandlingerne. Det kom som et kæmpe chok for mig. Jeg kan huske, at jeg blev enormt vred over, at nu var jeg endelig kommet igennem en så svær en periode i mit liv, og nu skulle jeg til at slås med varige men efter disse elektrochokbehandlinger. Jeg synes, det var dybt uretfærdigt, og jeg valgte at tage kontakt til en kvinde, som jeg tidligere havde talt med. Og hun sagde ja til at tage nogle timer med mig, hvor vi fik snakket ud om, hvordan kommer jeg videre i det her liv her. Hvordan kommer jeg videre med at skal leve med en hjerneskade. Hvordan skal jeg leve med at have hukommelsestab. Men jeg valgte også bare, at det skal ikke slå benene væk under mig. Da jeg kom hjem fra hospitalet efter min indlæggelse, der tog jeg simpelthen det valg,
at jeg vil hver dag lave noget fysisk. Jeg valgte, at min dag, jeg skulle stå op af sengen, tage tøj på, make-up på. Og så lagde jeg hver søndag, husker jeg noget om, at jeg lavede simpelthen, jeg fyldte min kalender ud fra dag til dag. At den ene dag, jamen, der kunne det være, at jeg tog en tur Tivoli, gik en tur derinde, hyggede mig, drak en øl, eller hvad jeg nu havde lyst til at gøre derinde. Og en anden dag, jamen, så tog jeg Zoologisk Have. Jeg var så heldig, at jeg er en rigtig god veninde, fik et årskort til Zoologisk Have, hvor jeg havde det sværest. Og det kom til at betyde så meget for mig, også selv den dag i dag. Jeg har valgt at bibeholde det årskort, fordi at det er et pusterum for mig at komme i Zoologisk Have, og så bare gå rundt og kigge på dyrene, og nyde det, og hygge mig. Og det var simpelthen sådan nogle ting, jeg skrev ned. Og jeg skrev en rengøring ned i min kalender, fordi så vidste jeg, men så onsdag, men der havde jeg så planlagt, der skulle der gøres rent. Så jeg hver dag valgte at gøre noget, fordi når man er så langt nede, som man er, eller når man er på vej tilbage til livet, så er det så nemt at bare at komme fra sengen, og så ind i sofaen, og så ligesom ikke komme videre. Og det valgte træffede jeg simpelthen, at det ville jeg ikke gøre. Jeg ville ikke have, at min mand skulle komme hjem hver dag fra arbejde, og så sidde, og så se sin kone sidde og sumpe i sofaen. Det nægtede jeg simpelthen at gøre. Jeg havde også nogle dage, hvor jeg ikke kom længere ind til sofaen. Men jeg tillod mig det så også den ene dag. Fordi jeg vidste, at det krævede så, at jeg dagen efter skulle ud af døren. Det var simpelthen et valg, jeg træffede. Det var okay at sumpe en enkelt dag i sofaen. Men det skulle ikke være noget, der skulle være længerevarende end bare den ene dag. Og det er ikke et nemt valg at træffe. Det er det ikke, fordi det nemmeste valg at træffe i sådan en situation, det er at blive i sofaen. Og det er en hård kamp at komme igennem. Det er et hårdt valg at komme igennem. Men det var også det, der gjorde, at jeg faktisk hurtigere fik det bedre psykisk. Fordi jeg begyndte at gøre nogle ting for mig selv. Jeg begyndte at gå i biografen. Hvis der var en god film, jamen altså, så tillod jeg mig at så bruge de penge, og så gå i biografen for. Fordi jeg vidste, når jeg kom hjem, så var jeg glad. Jeg vidste, at jeg var glad, når jeg kom hjem og havde gjort de ting der. Og jeg tror også, at det også gjorde min mand godt at vide, at han kunne komme hjem til en glad kone. Fordi jeg havde gjort noget godt for mig selv. Og jeg begyndte at få overskud. Jeg kan huske, at jeg kom ud på hans arbejde en dag, hvor jeg tror, det var valentinsdag, hvor jeg hjemmefra simpelthen havde bagt boller, og havde formet dem som et hjerte, og med rødt glasur på, og så tog jeg ud til hans arbejde og overraskede ham. Fordi jeg begyndte at få overskud til at se ud af os, og ikke kun indad, når jeg begyndte at gøre de der ting for mig selv. Det var sikkert en dyr periode, hvor jeg begyndte at gøre de der ting for mig selv, fordi at, men de der kort til Tivoli og kort til Zoologisk Have, det var altså noget, der gjorde mig godt, og jeg kunne sagtens på en uge 2 gange tage Tivoli, eller 2 gange tage Zoologisk Have. Men jeg kunne mærke, at det jeg gjorde, det gjorde godt i mig selv. Jeg begyndte at gå nogle lange ture, tog til København. Jeg elskede den der tur, hvor jeg starter fra Lange Linje af, ned fra en lille havfru, og så går man bare igennem og ser Amalienborg og Operahuset og Skuespilhuset, går ned igennem Nyhavn og får måske en enkelt øl på Nyhavn, går videre ned gennem Strøget og forbi Tivoli og så hele vejen ned til Hovedbanen. Og det var sådan en tur, der kunne tage sådan 3-4 timer. Specielt om sommeren, fordi der sker rigtig meget inde i København om sommeren,
Så at jeg kom til at bo i København, det er noget af det bedste, der er sket, tror jeg, for mit vedkommende. Og specielt i den periode, hvor jeg havde det så svært psykisk. På mine ben, der jeg tror et par år før jeg fik depression, fik jeg tatoveret en ørn på mine ben. Og hvor der står Esajas 31a. Og det er nemlig direkte fra Bibelen, hvor der står, at den, der håber på Herren, vil få ny kraft. De vil få nye svingfjer som ørnen. Og jeg vidste også der, når jeg sad på den der seng derinde på kontoret, og så ned på min tatovering, og kiggede op på det der whiteboard der, så havde jeg det bare sådan, når jeg kommer ud af det her, så bliver jeg meget, meget stærkere, end jeg nogensinde har været før. Det var bare håbet om at gå igennem det her, og det var... Men at rejsen skulle blive så hård, det havde jeg på ingen måde tænkt på. Jeg tænkte også på mit arbejde. Hvad gør jeg? Jeg mistede mit arbejde som i SFO'en på grund af de ting, som jeg ikke magtede længere. Og jeg kom ind i alt det der med dagpengesagen, og jeg kom gennem jobcentret og igennem sygedagpenge. Og vi var derhen, hvor vi snakkede om, at jeg måske skulle have flexjob. Jobcentret var der en kvinde, som der faktisk fandt frem til et firma i Slangerup, og bad mig om at komme derud og prøve at arbejde. Og da jeg så det første gang, så tænkte jeg bare, tak skæbne, det kan jeg slet ikke overskue. Der foregik så mange ting derinde på én gang, og jeg tænkte på, hold da op, hvordan finder man rundt i det her firma her? Men jeg valgte at sige, jeg vil gerne prøve det. Og jeg startede med nogle få timer om dagen. Og jeg blev faktisk rigtig glad for det arbejde. Og jeg begyndte at lægge nogle flere timer på, bare for at prøve mig selv, hvor langt kan jeg trække mig selv. Efter et halvt år har været der, så kommer lederen hen til mig, og så siger han så, om jeg har lyst til at tage den udfordring, der hedder at være teamleder i et område, som vi har i firmaet. Og jeg sagde ja til udfordringen, og blev teamleder. Jeg havde så i starten, i de første par år, der havde jeg fri hver onsdag til at kunne trække mig selv og ligesom få et pusterum og ligesom lade op til de næste 2 dage, inden det blev weekend. Men i dag, der arbejder jeg også om onsdagen. Jeg arbejder så lidt, jeg kommer lidt senere på arbejde om onsdagen. Men jeg er stort set fuldtid nu. Jeg er i stand til at tage overarbejde, når der er brug for det. Og jeg fungerer fuldt ud som teamleder. Jeg lærer nye folk op i det her område, jeg står i. Jeg kan nogle gange have rigtig mange mennesker. Jeg kan have nogle gange 30-40 mennesker under mig, og når der er stille perioder, så er vi cirka 10 mennesker, eller måske mindre. Jeg har et super godt samarbejde med lederne, og jeg ved præcis, hvor jeg henter de forskellige varer, og hvad jeg gør i situationer, og jeg har et næsten fuldt ud normalt liv i dag, på trods af, at jeg har den hjerneskade, jeg har, fordi jeg er kommet ind i et arbejdsområde, hvor det er så struktureret, som det er, samtidig med, at der sker mange ting. Men jeg ved præcis hver dag, hvad det er, jeg skal lave. Jeg ved, hvor varerne står henne, når vi er færdige med vores produktioner. Jeg trives fuldt ud tilbage i kirken også, er tilbage i at synge igen. Jeg vil sige, at jeg lever et fuldt ud normalt liv. Men jeg kan da godt mærke, når jeg bliver træt, specielt efter en lang arbejdsdag, så har jeg nogle gange lidt sværere ved at komme hjem og så lige
skal i gang med at lave mad. Jeg skal lige have lov til at sidde lidt, og lige have lov til at komme til mig selv, og sådan. Eller også er det manden, der tager madlavning, hvis det har været, jeg har haft rigtig meget at se til på arbejde. Så selvfølgelig så er der stadigvæk men det er ikke noget, jeg lægger så meget mærke til mere. Jeg skal fortsat tage min medicin hver aften. Det er enormt vigtigt, at jeg fortsætter med den medicin, jeg får, fordi det er med til, at jeg ikke får en ny depression. Det, der også er enormt vigtigt i den her situation, det er også at fortælle, at det er enormt vigtigt, at jeg holder min medicin, og jeg tager min medicin hver aften. Og det skal jeg gøre resten af mit liv. Jeg var i samråd med min læge på et tidspunkt, prøvede at trappe ud af den medicin, jeg får. Men der gik ikke mere end 14 dage, 3 uger, så kunne jeg bare mærke, at jeg begyndte at gå ned igen. Og begyndte at græde over de mindste små ting. Og der var jeg klar over, at det her, jeg skal tilbage til fulde dosis. Og jeg ringede til min læge, og jeg kom til hende, og vi blev enige om, at vi sætter fuld dosis op igen, og den er jeg på resten af mit liv. Men jeg ser det ikke som et sygdomstegn. Jeg ser det som ligesom vel som en patient med sukkersyge skal tage sin insulin for ikke at blive syg. Jamen så er jeg nødt til at tage min medicin for ikke at blive syg igen. Og jeg har desværre hørt, efter jeg selv er begyndt at komme ud og fortælle om, at jeg har haft en depression. Har jeg kollegaer, som der kommer til mig og fortæller, at de kender nogen, der har haft en depression, eller de har faktisk selv prøvet det. Og der er desværre også nogle af dem, som der så har stoppet med deres medicin. Og så efter noget tid, så har de igen fået en depression, hvor jeg har det sådan, jamen det kan nogle gange godt være farligt, fordi man har det godt, så kan man godt være tendens til at sige, jamen okay, jeg har det så fint efter min depression, jeg behøver ikke at tage den mere. Men jeg tror virkelig, det er vigtigt, at man er opmærksom på, at der er nogen virkelig, der godt kan trappe fuldstændig ud af medicin, aldrig nogensinde få en depression igen. Men der er desværre også nogen, hvor man er nødt til at sige til dem, at du kan ikke tåle at trappe ud af din medicin, du skal tage den fra nu af så til, til du ikke er her længere. Og det er jeg klar over, det skal jeg gøre, fordi jeg kan ikke tåle at komme ud af min medicin, fordi så vil jeg ryge ned i en depression igen. Og så har jeg det sådan, at jeg vil hellere tage min medicin, end at komme derud, hvor jeg har været tidligere. Og hvis den er med til, at jeg kan fungere stort set fuldt ud hver eneste dag, så er det det, jeg vil gøre. Jeg har ikke fortrudt på noget tidspunkt, at jeg tog imod elektrochokbehandlingerne, fordi det er en meget, meget lille procentdel, der kan få varig skade. Jeg var bare en af dem, desværre. Men på trods af det, så har jeg et rigtig godt liv i dag. Det har jeg virkelig. Og som sagt, jeg har ikke fortrudt, jeg har gjort det, og jeg vil altid anbefale faktisk, at hvis man er helt derude, hvor man har de 2 muligheder mellem elektrochokbehandlinger og medicin, så vil jeg anbefale elektrochokbehandlingerne. Fordi der er så en lille procentdel, der kan få vejskade af det. Men du får det godt hurtigere, end hvis det er en medicinsk behandling. Så jeg vil altid anbefale det, fordi det er effektivt, og det er en god behandling. Og jeg har ikke fortrudt på noget tidspunkt, på trods af det liv, jeg har i dag. Jeg fungerer i mit arbejde, jeg fungerer i min hverdag, og jeg har et arbejde, hvor mine kollegaer og min chef har fuld forståelse for, at hvad det er, jeg egentlig slås med. Men alligevel så er jeg teamleder i dag, og det synes jeg virkelig er en fantastisk udfordring at have. Og så jo,
jeg har det virkelig, virkelig godt i dag, og jeg er blevet stærkere, end jeg var, før jeg fik depression. Så jeg er ikke glad for, at jeg fik den, men det har gjort så meget for mig. Hvis jeg skulle give et godt råd i dag, så er det, at man skal lytte til sig selv og lytte til sin krop. Der er ikke nogen, der kender en bedre end sig selv. Selvfølgelig skal man ikke, hvis man er i en sorgproces, fordi man har mistet en kær ven eller en kær familiemedlem eller et eller andet, så er det klart, at man i en lang periode går og er ked af det, fordi det er, og man skal ikke sammenligne sorg med en depression. Jeg vil sige, en depression, det er en tilstand, du kommer i, selvom der ikke er noget at være ked af. At det er en længerevarende tilstand, at de små ting begynder at føles som uoverskuelige, og man begynder at græde over bare at skulle tømme en opvaskemaskine, for eksempel. Så er det måske der, man skal tænke på at snakke med en læge. Man kan sagtens nå, og jeg tror på, at man kan nå at tage en depression i optakten, hvis man er hurtig til at få den hjælp, man har brug for. Jeg tror også, at man gennem samtaleterapi faktisk også skal snakke sig ud af en depression, men der er også nogle af dem, hvor det kræver noget medicinsk behandling. Jeg tror, at grunden til, at jeg kom helt derud, som jeg gjorde, var, at jeg simpelthen tillod at lade det eskalere. Jeg tog jo godt nok med medicin, men jeg søgte først hjælp, da jeg var helt derude, hvor jeg tænkte, nu tager jeg mit eget liv. Hvis jeg havde været hurtigere til at reagere på mine egne symptomer, så havde den nok ikke eskaleret så langt derude. Men problemet var bare, at jeg har jo altid været enormt livsglad og fyldt med glæde og latter. At jeg tror simpelthen ikke, at folk omkring mig tænkte over, at jeg bare skulle kunne have en depression, fordi det faldt slet ikke. Nogle af mine nærmeste veninder sagde, jamen altså, vi aldrig nogensinde havde troet på, at jeg kunne blive ramt af en depression. Og jeg tror, det var derfor, at man ikke sådan lagde mærke til det, men man skal også tænke på, at det er alligevel 6 år siden, og inden for de her 6 år, der fra jeg fik min depression, og så til nu, der i dag, der synes jeg, at jeg hører flere og flere historier om folk, der har en depression, eller folk, der kender nogen, der har haft en depression. Og i 2012 havde jeg aldrig nogensinde hørt om nogen, der havde haft en depression, ud over Sheila Walls, som der boede over i USA. Ellers har jeg aldrig kendt nogen, der har haft en depression, eller været i nærheden af nogen, der har haft en depression. Men efter jeg begyndte at fortælle om det ude på arbejdet, så er der flere, der fortæller mig, at jamen, de enten selv har prøvet det, eller de kender nogen, der har prøvet det. Grunden til, at jeg fortæller min historie i dag, og at der faktisk er gået 6 år, før jeg egentlig har fortalt om det, det er, fordi jeg er begyndt i min omgangskreds, der er folk, der har været hen og spørge mig faktisk, hvordan jeg har det i dag. Og så har jeg fortalt dem omkring, hvad jeg laver i dag, og hvordan jeg er kommet ud af det. Og det, jeg har oplevet, det er, at de har simpelthen sagt, wow, sikke en livsbekræftende historie. Og så sagde jeg, hvorfor fortæller du ikke mere om det? Hvorfor kommer du ikke mere ud med det? Fordi
det er da enormt livsbekræftende at se, hvordan at du i dag fungerer, på trods af alle de ting, du har været igennem. Og hvorfor jeg ikke har fortalt mere om det. Og det har jeg oplevet i de sidste tid, at der sådan er nogen, der prikker til mig, ligesom har sagt, fortæl om det, kom ud med det, fordi der er sikkert nogen derude, der kan bruge min historie til at komme igennem. At ligesom Sheila Vores var et kæmpe forbillede for mig, da jeg var i det der sorte hul der. Jamen altså, hvis der sidder nogen derude og kan tænke, wow, hun har været der, hvor jeg er lige nu, men hun er kommet igennem det. At det håb, som Sheila Vores var for mig, håber jeg på, at også kunne være et håb for måske nogle andre, som der har det rigtig, rigtig svært lige nu.